I denne video vil jeg tage dig med til en analyse, som ligger under frugtbarhed, nemlig insemineringsopgørelser. I programmet går man bare til koden, så har man nummer 3 frugtbarhed, og så nummer 7 insemineringsopgørelser. Her har man 4 forskellige faner. Jeg vil først starte med til den sidste fane liste. Her har man egentlig oplysninger fra alle insemineringer, som har været i en bestemt periode. Under egenskaber vælger man bare den periode. Så det her periode er bare fra den sidste år. Så har man dyrenes oplysninger, dyrenummer, laktationnummer, den sidste insemineringsdato, DI laktation, insemineringskoder, det er når man registrerer en inseminør, eller den som har insemineret koen, insemineringsmetoder, insemineringsnummer, tyrenavn, og hvis man registrerer brunstårsag, så kan man også se det her. Til sidst får man at se de resultaterne. Så en flueben er bare Drakti plus, kryds er Drakti, og så har vi også nogen, som har spørgsmålstegn, fordi de er ikke registreret endnu. Under egenskaber kan man også ændre på grupperne. Her kan man se, at alle grupperne er vist. Man kan også vælge en bestemt gruppe for at se resultaterne der. Hvis man går til den anden fan, dag til drægtighed, så her kan man se, hvor mange dage det tog til for at gå en drægtig. Så det er alle insemineringer, som leder til en drægtighed. Forskellen mellem en firkant og en trekant er, at de er drægtige fra den første inseminering. En trekant er, at de er drægtige fra mere end en inseminering. Så hvis man kigger på grafen, så kan man se den blå linje, og det er den forventede venteperiode. Så på det her ejendom vil de starte med at inseminere efter 40 dage. Så det ligger egentlig pænt alle sammen over den linje. Hvis man holder musen over en prik, så kan man se på højre side alle oplysninger fra dyret. Og på højre side kan man også lægge en filter på. Så hvis man kun vil kigge på første laktation, så skal man kun vælge dem. Så har vi den anden fan, det er dag til første inseminering. Og her kan man se alle insemineringer, som kun er første inseminering. Så man har resultaterne i de forskellige farver. Så grøn, det er drægtig fra den første inseminering. Og de røde, de er ikke drægtige fra den første inseminering. Og det kan godt være, at de er på den tidspunkt allerede er insemineret for anden eller tredje gang. Og så har man selvfølgelig nogle gule, som er insemineret, men som vi ikke ved resultaterne er. Også her kan man bare stå på en bestemt dyr og se alle oplysninger på højre side. Så har vi en mere, og det er QSUM til insemineringsresultater. Og her har man resultaterne fra de sidste 100 insemineringer. Og den røde linje siger bare noget om resultaterne. Så hvis den har en drægtig undersøgelse, og den er negativ, så går den ned. Hvis den har en drægtig undersøgelse, som er positiv, så går den op. Så til sidst giver det gennemsnit i hvor mange insemineringer man har brug for til at få den god drægtig. Så her ligger gennemsnit fra de sidste 100 insemineringer mellem 2,1 og 2,2 insemineringer per en drægtig dyr. De sidste i det grå felt er dem, som ikke er drægtigt undersøgt endnu. Så her kan man også sige, at man egentlig gerne vil opnå den gule linje, som er 2 insemineringer per drægtighed, og man helst vil gå op til den blå linje, som giver 1,5 inseminering per drægtighed. Under egenskaber kan man også vælge her til at sætte for eksempel insemineringer op til 200, så får man
og resultat for en længere periode.